Er det Bodils fødselsdag. Hurra, hurra, hurra! Bodil, jeg husker lige så tydeligt den dag, du trådte ind i mit liv. Og vi to, vi skal være sammen til en af os dør. Bodil, du var totalt mest min. Ja, det var hun så overhovedet ikke, Ole. Altså, det er så typisk dig, du skal... Typisk mig? Hvad vil du sige, stop! Jeg gemmer mig. Jeg er så træt af at lave alting i det her hus. For hvem? Søs, hør nu her! For dem derinde. Familieterapi! Vi skal alle sammen leve som vikinger. Hvor toilettet hen? Det er lige der. Og dit vikingenavn skal være... Far... Fiskeøje. Undskyld, hvor? Der. Fiskeøje? Der? Ligner jeg en fisk, helt ærligt? Ja. Værsgo. Der er måske lidt havtasker over dig, hvis man kigger godt efter. Nej. I kan sagtens have det sjovt på vikingemanér samtidig med, at vi arbejder med familiedynamikkerne. Så er det altså nu, at I gerne må finde jeres barndomskærlighedsting frem. Kan du hjælpe mig et lille øjeblik? For nu skal I nemlig sige farvel til mig. Hvor har du givet Bodil væk? Kom så! Står vi sammen om Bodil? Ja! Det der, de har pakket ind derovre, er det Bodil? Ja, Per, det er jeg bange for. Vil vi kæmpe for Bodil? Ja! Bodil, jeg kommer nu!